jo herude bag, hvis den skulle være her. Hvad så? Jamen, sidste der, ja. Det er hvad der hjælper. Far, kan du lige holde den her? Nej, han er ved at tage billede. Jeg kan tage. Det var en... Det var tænkt, der var ja. Jeg troede, du havde lavet plæneklappe. Men det bliver da ikke, vi får længere. Kom nu, du svarer det egentlig. Nå, så kan du lægge baller nok bagved. Så derefter. Det går nok ikke den bedste, der er De der hjul her, de rører ikke. Nej, jeg kan godt se, at de er slået fra. Du skal bare helt tilbage, Philip. Du skal helt tilbage. Det er for sjov. Det er ikke altid, man kan stå. Jeg ved ikke hvorfor. Filmer. Det er sikkert noget med den her lyd. Jo, Philip, du skal bare... Nej, det er bare fordi, du skal rive mere i den. Nå, men det er fordi, den har ledninger. Hvis de er samlet, så kan den godt starte. Og jeg ved ikke, om de sidder ordentligt. Ja, det må... Det... Gas. Nej, der er ikke noget sort ord. Der er ikke noget sort ord. Han har slået det der. Nej, han kan jo slå det. Han kan slå det. Det er så mega godt, det der. Det er nice. Op på vognen, det er på den af. Kør bare. Det er jul. Det er ikke. Det er mega godt. Nej, om det blev til noget. Nej, det er jo det med altid at se sit projekt op. Hver gang man kan bare se, hvor han kører. Kan I godt se det? Jeg burde godt se det bare. Ja, men kan man slå det fra? Det kan man jo godt.